Hej alle sammen, det er Rust her, og velkommen tilbage til endnu en episode af SteamWorld Dig. Ja. Så lad os fortsætte, hvor end jeg skulle hen. Jeg har ingen idé selv. Hvad fanden? Det tror jeg ikke var en god idé, eller tror jeg ikke, jeg skulle gøre det. Nej. Opgradering. Det må seriøst holde op med det der. Nå. Det giver bedre mening. Ja. Jeg har ingen idé, hvad det var. Ja. Ja, okay. En tunnel. Ja, jeg kan se nogle huller. Der er noget liv. Ja. Jeg skal bare her et eller andet sted. Det er hvor jeg skal hen, men jeg tager bare der hvor jeg skal hen. Der er noget hemmeligt her, ser det ud til. Jeg prøver lige noget frem, nå. En øjeblik. Det forklarer bedre. Jeg vil gerne nå den der. Nå. Sådan der. Nå. Der er et andet, der fører mig. Åh, oh, det er forkert tast. Der er et andet, der fører mig hertil. Det vil nok være. Var det... Var det bare det? Jeg vil bare gerne videre. Hvor jeg skal hen, egentlig. Nå. Jeg tror, den skal forestille noget andet. Jeg ved bare ikke hvad. Jo. Så er den død. Nu fik jeg mere vand. Så får jeg lige noget af det her. Double kill! Så træber vi lige bare dem selv. Fantastisk. Eller, det skulle da. Interessant. Jeg gider ikke bruge noget andet. Hvor gør dit dad hvad? Ja, et eller andet. Jeg skal ikke bruge noget liv, jeg skal bruge noget... et eller andet. Jo. Jeg kan heller ikke komme videre. Nej. Jeg tror, jeg sidder fast. Med mindre. Okay, det gør jeg så ikke mere. Åh, men jeg kan få fat i ham her. Liv og ved vand. Men jeg skal tilbage. Hvordan? Pokker. Jo. Nå. TNT skal herop. Og hvor fanden skulle jeg nu hen? Jeg skulle bare opgradere, tror jeg.
Hvor er teleporteren? Der var den. De kan bare angribe hinanden, hvis det er det. Ja. Jeg har ingen idé, hvad det var, men jeg kigger, hvad det er, så. Lad mig nu. Ja, fedt. Og det var ikke ham, der har opgraderingen. Det er ham der. Beef. Water seal. Hvad fanden er det? Nå. Skal jeg have mere? Ja, den her. Lad mig fortsætte, hvor end jeg skal hen. Jeg har allerede fuld vand. Og nu skal jeg ned. Krav efter mere guld, på en eller anden mærkelig måde. Det der var ren fæv. Han kaster en hel masse ølflasker, så det var. Ja, nu kaster jeg dynamit, så det var han bare allerede direkte, bare sådan. Puff. Ja. Undskyld, for resuméen. Hvordan fanden kom jeg forbi? Nå, fik jeg lige 100. Surprise, motherfucker. Hun bare dør her. Det er ikke snart før mig til et eller andet, jeg ikke hvad? En tunnel, hvor jeg kan få opgraderingen. Træng til et eller andet. Den er altså ikke set. Jeg skal fandme ikke ned. Jeg skal stadig ikke dernede. Men nogen bare så kan komme dernede. Kan jeg kaste over? Okay, det er den sidste dynamit. Okay. I mindste har opgraderet min, jeg ikke været pung, eller hvad man kalder det. Ja, jeg skal ned. Men mindre jeg kan gå herover. Det kan jeg så ikke. Så graver vi dybere ned et eller andet sted, og det ser ud, så bare ud til, at der var et eller andet sted, jeg tænker her. Ja, jeg ødelægger bare for en sikkerheds skyld, den her. Jeg har stadig ingen idé, hvor fanden jeg tager hen. Jeg er blik. Men hvis jeg slår den her, så springer den så op i luften. Men hvad var det for? Jeg ved godt, der er mere her. Jeg ved godt. Wow. Jeg gider ikke gå hele vejen om igen.
Men det gør jeg for en sjov skyld. Wow. Men jeg blev ikke bare der ikke. Jeg er så dum nogle gange. Men hvad er der så egentlig her? Jo. Tak for den. Frikadelle. Opgradering. Fedt. Okay. Okay, der ignorerede jeg bare den fjende der. Hvad kan jeg nu? Steam punch. Welcome punch. Ja, fedt. Jo. Yeah. Det skulle jeg så ikke have gjort. Men der var et eller andet. Kan jeg bare ødelægge den så? Nå. Welcome punch. Punch. Hold op, det bruger meget vand. Det skal jeg holde op med. Hov. Skal jeg herover, så ved jeg ikke hvad. Så var der noget guld. Eller form for guld. Welcome punch. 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 Ja. Welcome. Jeg kan se i hvert fald, jeg kan gå igen her. Jo. Jo. Hvad var der så ellers? Var det bare det? Endte guld? Nå, så er det bare at grave videre. Hvem mindre man kan gøre sådan her. Hov, forkert. Welcome punch. Welcome punch. Welcome punch. Welcome punch. Welcome punch. Welcome punch. Åh, oh, der var en sump. Den så jeg slet ikke. Kan du udlægge den der for mig? Bare bliv ved. Bare bliv ved. Bare bliv ved. Tak. Det var det. Åh, oh, du skal ikke blive ved. Gør det godt fast. Og jeg er fuld med guld. Ja. Jeg skal bare finde noget vand. På en eller anden mærkelig måde. Ja. Jeg vil sige, det var den eneste udvej, det der. Eat water. Oh god. Er ikke en fjende i nærheden? Det er så ikke det der, jeg ledte efter i nærheden. Jeg ved det godt. Hold da op, jeg er meget guld. Surprise, motherfucker. Nej, det er en idé. Jo. Håber det hjælper. Næsten. Om bare... Jeg døde for første gang i det her spil. Nå, jeg må hellere ned og finde det der guld og have noget vand samtidig. Ja. Jeg kan ikke huske, hvor jeg gik hen eller igennem.
Kæft, man føler bare, hvor at den springer. Det gjorde den så på mig. Men nu har jeg ikke særlig meget liv igen. Ja. Det er jo så ikke der. Hvor er mit guld? Det skulle gøre... Der var det. Nej, jeg kunne slet ikke se, der var fælder. Jeg havde det at spille nogle gange. Nu har jeg ikke idé, hvor jeg skal hen, og jeg mister også alt mit vand. Hvad skal der for det? Hvorfor har jeg ikke tænkt på, at jeg havde den der Steam Punch Punk? Halløj. Halløj, hvad fanden. Der dernede. Jeg er sgu ikke der. Falcon! Punch! Hvor fanden er det henne? Surprise, motherfucker! Er det ikke her? Falcon! Han er mit guld. Oh, ikke igen. Jeg må lige finde en vej nedad. På en eller anden mærkelig måde. En teleporter måske? Ej, der må seriøst komme en elevator. Elevator. En, hvad hedder det? En teleporter, det er det. Jo. Pis, nu lige. Jeg har ingen idé, hvor jeg går hen. Jo. Jeg var bare nødt til elevatoren. Det er det eneste. Må det være en form for elevator et eller andet sted? Brug for vand. Oh god. Altså hernede. Oh, nej. Nej. Det er jo det, der var dernede. Men er jeg ikke en teleporter? Nå, det må jeg heller prøve at finde ud af til næste gang. Ja, jeg vil slutte af for denne episode af SteamWorld Dig. Og jeg håber, folk nåede denne video, og jeg ved godt, jeg lød lidt stille. Og, ja. Så jeg håber, folk nåede denne video, og nåede en kop. T. Som slet ikke er så varm. Ja. Så jeg håber, I nød videoen. Og vil følge med på min kanal stadig. Til dem, der allerede gør det. Så vi ses. Hej.